Nu kommer omkring, og vi skal give fuld gas. Det er du træder til! Kom nu, Lække! Du har kraftet med fortjent en øl med det målmandsspil der! Følg mig! Kom her, Werner! Bjarne, for helvede, mand! Bjarne! Det er Bjarne, Bjarne! Det er Bjarne, stop! Bjarne, Bjarne! Hvad fanden sker der? Godmorgen, jeg tror ikke, du skulle være her. Nej, men jeg er lige røg, hvis det er. Skal du have nogen lige direkte fra Berthas Skov? Det er sgu da pisse brændte, Werner. Hvad fuck? Så bare spis. Hvem fanden er det? Det er sgu da Kim. Hvad? Hvor er I? Hvor fanden er du henne? Det er et godt spørgsmål, det ved jeg faktisk ikke helt. Altså, vi er hjemme ved Werner lige nu. Han har lige lavet nogle æg. Nå? Kan du ikke lige komme hen? Der er jo kamp senere i dag, jo. For helvede. Jeg skal nok finde hen til jer. Ja, det er sgu fint. Han kommer jo. Hvad med Bjarne? Hvad laver han? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan lige prøve at ringe til ham. Ja, men det kan du godt lige gøre. Han tager den fandme ikke. Ja, det er godt, sagtens. Men han plejer at være nede ved fisken. Skal vi ikke lige gå ned og tjekke? Det kan godt være, vi lige så godt er. Du har glemt dit cykelhjelm. Men jeg skal kraftedeme ikke have det lort der på. Nå, okay. Du ved godt, 2 ud af 3 personer, som cykler uden cykelhjelm, de dør. Men altså, det er de egne valg. Det skal jeg ikke ændre på. Så. Hvad fanden laver du, Werner? Kraftedeme, kan du køre den bil lidt hurtigere? Kraftedeme, det er sgu da Kim, det der. Kim, der er dine venner og mig, vi skal have en lille snak, ja? Snak? Ja, Kim, vi skal have en lille snak, kan du forstå det? Jeg skal ikke snakke med nogen. Du skal snakke med mig, kom ind til siden. Nej, det tror jeg ikke. Kom ind til siden, vi skal have en lille snak. Hvad vil du gøre? Jeg vil smadre dig, det er det, jeg vil gøre. Kom så ind til siden, Kim, ja. Ja, det gør vi sgu da også, mand. Kraftedeme, mand, kom ned, mand. Jeg skulle det der klamme lort der af. Hvor fanden tungt det er. Bjarne, for helvede, hvad laver du? Vågn op for satan. Jeg sidder lidt og fisker. Nej, det gør du ikke. Det har du ikke Det tid er til. noget, du sover. Vi skal til kamp. Jeg gider ikke til kamp. Jo, det skal du. Du har det helt godt fint. Kom. Jeg gider fucking ikke til kamp! Fat det! Nu beholder vi din drone 2. Jeg sætter mig ind i din bil her. Venter 10 sekunder. Hvis du ikke er der, så falder du bare ned. Du bliver smidt af hold, det siger jeg dig. Hvor dum at høre på. Ja, det er godt med dig. For helvede. Så skal vi bare køre ind til jer og mig. Der er Kim. Kim, han ringer faktisk også nu. Ja, det er godt. Ej, drenge, det er sgu vand lidt. Hvad, drenge? Jeg ved ikke, hvor min guldkæde er henne. Ved I det? Nå, det er godt. Det er godt. Så vi ved godt, hvis jeg ikke får min guldkæde senest i aften, så dør jeg søde kinøjserven Kim. Ja? Jamen det kan du ikke, fordi den kommer vi til at smide væk i går. Hold nu kæft. Vi ses senest over ved silerne i aften, ja? Det er godt. Så kæft, Kim. Hvorfor skal du smide den væk?
Det var sgu da ikke min skyld. Det er altid din skyld. Det er Fortnite min skyld. Det er ligesom sidste Det er Fortnite min skyld. Luk røven der, der smider du også det sidste Det er mål. ikke min skyld. Så smider du kampen. Nej! Det siger du Fortnite! Det er alt fucking Kom ud din med skyld. dig, mand! Ej. Nu. Ej. Hello. Hey. Stop! Nej! Kom her, mand! Kom her! Hey, gør det for helvede! Gør det! Hvad fanden? Skal du have fucking sikkerhedsspark? Kom med det! Nej! Op for helvede! Hey, hvad er det her? Og kæft, du er svedig, mand. Du sveder af helvedes til. Johnny, kom tilbage. Du er væk med dit måde, svin! Johnny, du har det fint. Kom nu, sig. Kom nu. Jeg gider ikke! Hvad skal vi holde 10 minutter? Hey. Kom nu. Johnny! Prøv at se, hvad der er sket! Fuck dig, Berter! Du stikker og lort dit måde, svin! Du havde en gang og ikke en eneste bekymring. Kim. Du tror ikke på Gud eller nogen anden. Du er ikke bange for smerten. Og du får mig til at grine mest af mig selv. Og du får livet til at ligne noget vi godt kan klare alligevel. Og hvis nogen skulle komme og påstå, at du drikker for meget, Hvis I bøsser ellers er færdig med at gå den af på en anden case, så kom herhen. Kom nu ind med dig for helvede. Hvad fuck laver du? Luk røven! Kom nu med det, bøsser. Hvor fanden er Kim henne? Hvad fanden er min guldkæde? Guldkæde? Ja, min guldkæde her. Nej, hvor er Kim? Jo, Kim, han er her. Jeg skal have min guldkæde først. Jeg skal først have min guldkæde først, og så får I Kim. Sådan er det bare, altså. Nej, vi skal have Kim nu. Kom med. Ikke nogen Kom med den Det guldkæde. var også kraftet med Kim! Om det bagagerum! Nu Hold du kæft! Fuck, den har en pistol! Ej, Bjarne. Jeg bliver altså lige nødt til at aflive lortet. Nej. Så! For helvede. Ja, kom. Læg bare pistolen her, det er fint. Så. Fuck dig, Elio. Jeg er ikke fucking kineser. Let's go. Er det nogen af jeres? Så speed up. Kom så! Drøg! Altså, det var i dag, det. Hvad er datoen? Jeg lørdag den 8. Du fortæller mig ikke, det er søndag. Just visit on